Nu er den her. Det er rigtigt, Pau. Vores nye album Fall From Grace er ude nu. Og det er værre end nogensinde. Anmelderne skrev, som at sidde fast i en elevator i Skala. Et produkt, som minder mest om en billig vandpumpet skinke fra Aldi. Fantastisk! Så tyder det jo på, at vi har ramt rigtigt igen. 12 rendyrkede Infernal Tracks. Pau, behøver du lyde sådan? Jamen, det er jo sådan, man sælger plader, Lina.